Så er klokken 12:30, så starter støjhelvedet ud igen med alle deres åndssvage maskiner. Gravemaskiner, så nogle vibratormaskiner, hvor de vibrerer grus, inden de skal lægge asfalt. De er i gang med at larme tre forskellige steder. De lægger både asfalt på ude på hovedvejen og graver ved skolen, og de graver her. Det gjorde det halvt år. Så det kunne være dejligt at have en bil. Tænk, hvis man havde en bil, man kunne hoppe ud i og køre væk. Køre væk fra sit hjem, som er omgivet af støjhelvede. Man kunne køre op til Nordsjælland, man kunne køre op til Sevilla, op til stranden. Gå en tur. Man kunne dykke og optage lidt undervandsvideo. Man kan sidde i sin bil og sove lidt, spille computer. Man kunne lave bord, sådan en lille bord på en eller anden måde. Man kan få sådan sengebordsagtigt til computer. Så en bil er altså ikke bare sådan en transportting. Bil er altså også et sted, man kan opholde sig i. Altså en bil er jo ikke nogen bolig, men det er jo ikke bolig på den måde som en campingvogn. Man kan jo sidde i sin bil, og man kan putte varme på og høre musik og på strøm. Man kan komme rundt. Man kan komme væk fra sin bolig og sådan noget. Også hvis man bliver hjemløs, hvis man mister sin bolig, hvis man bliver smidt ud af sin kone eller kæreste og sådan noget, kan man sætte sig ud i sin bil og sove der. Så der er mange fordele ved at have en bil, og man kan også rejse. Og bil behøver ikke at være særligt dyr. Man kan få masser af bil for 20.000 kroner. Så jeg vil lige kigge for sovs skyld igen. Jeg er træt og har stress og sådan noget. På grund af alt det rod med mine penge og sådan noget. Så jeg skal ikke have noget billån på 100.000 kroner og sådan. Så jeg er snart 60 år. Så jeg skal ikke have noget billån til jeg er 70 år gammel. Så må finde en anden måde at købe bil på. Det er at spare nogle penge op og så købe et eller andet bil. Og jeg er stresset hele dagen med det her, fordi jeg var nede og hæve nogle 100 kroner på min ene kaskredit, og så har jeg ringet og fået den lukket og lavet fast afdrag. Så har jeg lavet en masse videoer det, men så har jeg så 1000 kroner mere om måneden fra august. Så der løber faktisk ikke nogen, når den lukker her i slutten af august, så kommer der ikke mere renter på. Så men det hjælper mig ikke lige nu, fordi jeg har stadigvæk skal betale 1300. Det er sådan en ny 30-dages kredit. Der mangler stadig at betale 300. Så det er stadigvæk det samme. Også det, hvis man vælger et billån 4-6 år eller 8 år. Det kan altså ske, at den bil går. Det er ikke sikkert, at den bil holder i den løbetid på lånet. Det kan være, at den bil går i stykker i løbet af få år. Man har lavet lån 6 år på en gammel bil, altså ikke sikkert, den holder 6 år. Så det er simpelthen værd, at man står med en defekt bil plus et billån. 2.000 kroner om måneden. Jamen det betyder så, at man måske ikke kan få et nyt billån. Og på grund af, hvis man har en lav indkomst, jamen så kan man ikke lige pludselig spare op til noget. Så lad os kigge den her, så lave en dieselbil, personbil, kontant, så op til max 50.000. Det er så kontant, alle biltyper, det er så diesel, og så kun forhandler, fordi optagelser ikke. Så der er 940 optaget private navne, adresser og sådan noget, og telefoner. Jeg har gjort det ved en fejl, men det er fordi jeg har glemt at tage det fra. Så kan man godt se, hvad der er på der.
Det er maks 50.000 kontant diesel og forhandler. Så tager vi den anden. Det er det samme, bare benzin. Maks 50. Og kontant. Så benzin. Kun forhandler. Der er mange flere. Der er mange flere benzinbiler til salg. Så lad os kigge på diesel. Lad os starte med diesel. Men det der med diesel er desværre sådan. Nogle stunde der. For helt mærkeligt. Nej, man kan ikke få dieselbiler kørt langt på literen. Den får man ikke billigt, for det er kun nye. Det er nye dieselbiler, der gør det. Gamle dieselbiler kører ikke så langt på literen. Og så skal lige indstille kameraet her. Nej, gamle dieselbiler kører ikke så langt på literen. Og det betyder også på grund af det der grøn afgift, man regner ud, man betaler efter. Danmark, man betaler efter, hvor langt de kører. Jeg skal lige stille kameraet op, inden jeg sidder. Det driller lidt nu, fordi der er sådan en mærkelig kant på. Så jeg bruger kanten af min computer. Så jeg småfryser også noget, så jeg vil lige, skal lige lægge mig under dyne. Så jeg har stadig ikke noget kørekort endnu. Så det kan jeg jo få en gang her. Så men som mit liv er nu, som stress, for det kan jeg kan ikke gøre, jeg kan ikke køre nu. Mit liv er sådan stress her hver eneste dag med penge og høfeber og så. Jeg ikke har nogen penge. Jeg har ikke penge til mad, jeg har ikke penge til at leve, ikke? Så kan jeg altså ikke koncentrere mig om det, og skal tage kørekort også. Så det er ikke sikkert, at jeg nogensinde jeg får en bil. Men altså en eller anden dag køber jeg en bil også, selvom jeg ikke har noget kørekort. Og det er så bare for at prøve at eje en bil. Så må jeg lave en video, og så må den stå et eller andet sted. Så altså jeg køber en bil en gang, inden jeg dør. For at bare prøve at eje en bil og sidde inde i den, og så det være, jeg kan ikke køre i den selv, fordi jeg ikke har noget kørekort. Nej, det kan være, jeg ikke få lavet en aftale med, at jeg køber en bil, og så står den hos en eller anden forhandler til 500 måneder, der er okay, den kan stå der. Bilen kan stå der, så kan jeg komme og kigge på min bil. Men jeg kan så bare ikke køre ind, fordi jeg ikke har noget kørekort, men det kan jo så en anden der kan gøre. Det kan være en fra bilforhandleren, der vil køre mig en tur en gang imellem. Så sådan kan jeg gøre et eller andet mærkeligt. Så jeg skal købe en bil, inden jeg dør, så køber jeg en bil. Også selvom jeg ikke kører kort og så. Så jeg kan prøve at eje en bil. Så det er så diesel. Så vi springer lige de der til 2.000 over. Så jeg ved ikke om det er sådan noget lejebil eller noget andet. Den har ikke partikelfilter, der skal synes, så er det derfor, den er også meget pæn.
Så jeg køber en bil en gang, men ikke nu. Jeg skal ikke have bil oven af det her kaos. Så må køre. Det kan være, mit liv bliver anderledes de næste år. Det er ikke sikkert. Det bliver nok bare værre. Det bliver nok bare værre hvert år, der går. Jeg bliver ældre og ældre også. Jeg bliver mere og mere krop. Min krop bliver mere og mere svag hver år. Så lad os lige springe de der, de helt billige år. Det er nok sådan en legebil. Så jeg gider ikke at kigge på det der. Så bilen skal også kunne køre, og den skal også have plads, så man skal op på 10.000 kroner eller sådan mindst. Så der er sådan en gammel Ford Focus her til 7.800. Så vi har kigget på nogle af dem i går. Så var det ikke det, altså man skal ikke købe bil 210.000. Hos en forhandler på det, så den skal også gerne kunne køre sådan noget. Så den skal over 10.000 og sådan noget. Der står nu vil den ikke, mekanikertilbud skal synes. Nu vil den ikke starte. Så det er klart, det er ikke lige sådan noget, man skal køre, det skal være syne. Altså der skal være et år tilbage til syne eller sådan. Den skal kunne køre og være tilbage til syne, som den er for eksempel. Det er den der billige Brabrand bilhandel, der ligger ved Aarhus. De har en masse gode billige biler. Til mellem 10.000 og 20.000. Og den her, der er lidt... Den er simpelthen nysynet her i februar. Så den kan man køre lovligt med 20 måneder endnu. Kører fint, men motoren banker. Der er diesel på til, der er nysynet også. Så, når der står sådan nogle... med defekt med motor, det er så ikke så godt, men til gengæld er det mega billigt, det er sådan en 7-sæders, nej det er det ikke, det er sådan en 5-sæders MPV, så skal den hedde Gran Picasso. Ej, man skal nok ikke købe den, når der står oplyst om defekter. Så der er sådan en, der kører 22 km på literen diesel, så allerede når det er deroppe, så er det ikke så voldsomt. Så står koster så næsten 400 kr. Om måneden, sådan en. Altså man kan godt få billige benzinbiler, der kører mellem 16 og 22 km på literen, sådan nogle mindre gamle benzinbiler. De koster så nærmest kun 800 kr. Om året. Så dieselbiler skal være sådan lidt mere nye. Dieselbiler skal være lidt mere nye, før det sådan, de kører sådan langt. Altså du kan også få benzinbiler, der kører 22 km liter. Men altså der er ikke mange benzinbiler, der kører mere end 25 km liter. Nogle af de her diesel, de kan køre op over 30 km liter. Så jeg kigger ikke efter noget bestemt, men altså man skal et stykke over 10.000, før man er ude for noget bil. Så der er sådan en Peugeot 206 diesel, 23,8. Så den koster 300 kr. Om måneden. Kørt næsten 24 km på literen. Det trækker 900 kg. Og last lidt under 500. Så men det er jo stadig billig bil. Så man kan køre
ekstremt meget længere end benzin skal højere op endnu, fordi der er altså også, man kan også få små benzin gamle, der kører 20 km liter. Så lad os lige rykke, fordi det bliver blandet. Det er så benzinbil. Og det er klart, man skal altså op, skal op til de der, gider ikke kigge på de her. Fordi mange, det er sådan nogle legebiler, leasing, de burde ikke være her, men det er det, de kommer med lige med. Så skal lige lidt højere op i pris. Skal også kunne køre sådan noget. Jeg har sagt, jeg lavede i går, jeg har kigget i går. Så og den der, den de skal også være synet og sådan. Så kiggede på den der. Sådan en Ford Focus her. Der var et år tilbage til synet og sådan. Så den koster også 300 måneder. Kører 15 km liter. Den er synet sidste år, så den har et år. Den er et år tilbage til syn. Så, men altså, den laster også rigtig godt. Jeg har kigget på, man skal højere op, og skal højere op i pris. Så, men man kan godt købe et eller andet for 10.000 kan man også, hvor der skal være noget tid tilbage på syg. Det er ikke sådan en her, jeg tænkte mig at købe. Så jeg købte måske en med et eller andet. Det finder ud af, hvad jeg gør. Men altså, nu har jeg brugt så mange 100 timer på at kigge på bil. Jeg køber altså en bil en eller anden dag. Om jeg så bare kommer til at stå og kigge på den og lave video. Køber jeg bil, og så kan jeg jo give den væk, eller sælge den til forhandleren igen, jo. Så kan jeg have den stående et sted, nogle måneder, så lave lidt video. Det kan også være, at jeg får en ven engang, eller en kæreste med kørekort, som kan køre bil. Så bil er jo ikke bare et transportting. Bil er jo så også et sted, man kan komme væk fra sit bolig og ophold, så man kan køre på udflugt. Man kan køre til stranden og i skoven, og man kan, hvis man har en hobby der, som subpaddleboard, man kan køre ud til et eller andet sø, og så paddle rundt en dag og have madpakke med, så det er sådan en udflugtsbil også. Man kan køre afsted klokken 5-6 om morgenen. Jeg bliver nødt til at have noget at drikke nu, fordi jeg er sygt tørst i sådan noget. Hvis man har et eller andet hobby, så kan man putte de ting ind i en bil. Hvis det er mountainbike eller subpaddleboard, så kan man flyve droner eller sådan noget, så kan man putte sine ting ind i bilen eller fisk. Hvis man fisker, så kan man putte sit fiskeudstyr og køre ud til vandet. Så. Det er lidt svært på en cykel og knaller der så og en gummibåd. Så der er mange gode ting at have en bil. Også hvis man ikke har så mange penge, hvis man har en lav indkomst op. Bor til leje og sådan, og man ikke har noget sommerhus og både og bil og sådan. Så der er også et ekstra sted, man kan sidde, hvis man bliver uvenner med sin kæreste eller kone og sådan. Og bliver smidt ud, jamen så kan man, så har man mulighed for at gå ud som bil. Og være der og have sin ting og sove også. Så.
Så hvis man har en kasse, der bliver sur på en, smider ind ud, jamen, så kan man bare gå ud i sin bil og lægge sig til at sove på den adresse der. Og så også derfor den gode dag at spare nogle penge op i banken. Hvis man bor sammen med en anden, så bor sammen med en kvinde og deler huslejen, og ikke er, man ikke står på lejekontrakten, så ryger man altså ud. Man ryger ud, lige snart man bliver uvenner. Så får man at vide, at man vil godt have, at du flytter. Så. Så det skal man heller ikke gøre. Man skal ikke flytte ind. Man skal ikke flytte ind hos nogen uden at stå på lejekontrakt, fordi lige snart man bliver uvenner, jamen, så bor man der lige pludselig ikke. Og så er det så hendes bolig, og så er det så en mig, der skal flytte. Så det er så vigtigt at have en bil. Undskyld, Cola. I USA er der mange, flere hundrede tusind, de bor altså i deres biler. Men deres biler i USA er altså også meget større. Garanteret også, man kan få masser af bil for få tusind dollars i USA. Man kan få sådan nogle kæmpe biler der. Sådan nogle kæmpe biler til få tusind dollars. Altså 20-30.000 i USA kan man sikkert få en masse brugt bil. Kontant, hvis man har det. Også mange, der er boligløse, de bor sådan lidt i deres bil. Mens de passer deres arbejde og sådan noget, stedet for at de skal bruge $2.000 om måneden til husleje, det er 14.000. I stedet for en lille etværelseslejlighed, $2.000, det er 14.000. Jamen, så er din bil, at du måske købt til $500 på afdrag. Så er de lavet billeder. $500, så. Så 3.000 om måneder, så. Det kan man sikkert godt. I USA, man kan få meget bil for $500 om måneden. Sådan en stor, lækker vane der. Så nu bruger jeg altså ikke USA. De biler, vi har i Europa, det er sådan nogle små japanerbiler. Og så skal man have lidt større bil,
Det kommer til at koste en formue, men det må man så betale. Ej, så må gerne være en lidt større bil, som en Volvo V70 eller sådan noget. Skal man betale en masse penge i. Det, de kører ikke så langt på literen, når de bliver større og tungere og sådan. Til gengæld er der mere plads i. Så med sådan en her, der er et år tilbage til syg. Så, men altså, det er sgu højere på pris, det er bare for sjov skyld. Jeg kigger. Så der er vi sådan en Skoda der, det er sådan en bil. Unge mænd gider ikke have sådan en Skoda, så sådan en får man meget bil. Man får meget bil for pengene. Så der er synlig rust dernede på døren, så man behøver sikkert købe sådan noget, man kan se allerede, der er rust rundt omkring, man behøver sikkert købe sådan en. Det står, bilen skal synes, så man behøver sikkert købe sådan en. Der skal, synes, skal være synet, altså når man køber den, skal enten være nysynet eller et år tilbage eller sådan noget. Så er det mindst det, man kan køre, man kører, når man køber, man kan køre lovligt et års tid. Nej, men jeg ser sådan på det, jeg skal bare have en krone, en krone per kilometer, så jeg giver 10.000 for en bil, jamen så skal den køre 10.000 kilometer. Så hvis jeg køber sådan en bil til 8.500, jamen så hvis den kører 10.000, så har jeg fået en krone per kilometer. Og man får mere bil for pengene ved at købe de små. Så nu er jeg også, jeg er YouTuber, og jeg er også en ældre mand på 60, så jeg godt tænke mig at prøve at have en mere spændende bil, end bare en sådan en totalt skrabet mikrobil. Det gør ikke noget, det koster lidt penge og sådan noget, fordi jeg skal også komme op på video. Det gør ikke noget, det koster 500 om måneden og sådan. Så den kører 20 km liter, så den kan man få for 800 kroner om året. Så sådan en der vil være fornuftig at købe. Den skal til syg. Her til januar starter at køre fint. Den skal synes et halvt år, så altså ikke sikkert, altså ikke sikkert, at den går igennem syg. Det kan godt være, at den gør, men det kan også godt være, at den ikke gør. Så er det altså bedre at betale et par 1000 kroner mere til noget, der er synet. Så er der simpelthen en Grand Scenic, sådan en supersonus. Ja, der må gerne være mere over et år til syg, eller lyssyne. Så den koster lidt under 400 om måneden, sådan ikke? Det er en afhentningsspeed. Står ikke noget med syn. Så, men altså, man skal altså højere op. Man skal højere op i pris end 10.000 i dag. Så den er ellers pænt. Jeg har jo kigget på dem i går. Jeg har kigget på nogle af dem. Så man kan ikke elbil, du kan ikke få noget elbil under 50. Jeg tror slet ikke, du kan købe en elbil under 50.000. Og selv under 100.000 får man altså ikke rigtig noget elbil.